Jesper Ørskov, talentchef i AGF. Hvor står vi henne nu? Jamen lige nu står vi i den nye akademibygning her, som I kan se bag ved mig. Så vi har rejsegild i dag, så det glæder vi os rigtig meget til. Ja, rejsegild siger du i dag. Hvad er det for en dag i dag? Hvad er det for en milepæl, vi markerer? Jamen det er jo en stor milepæl i AGF Talent. Vi får jo her et hus, hvor vi får mulighed for at komme endnu tættere på drengene, og drengene får en stor mulighed for at komme endnu tættere på deres drømme og blive professionelle fodboldspillere. Så det er noget, vi har set frem til i lang tid. Det er et stort rum, vi står i. Hvad er det for et rum? Hvad bliver det her til, når byggeriet er færdigt? Jamen lige det her rum bagved, det er 400 kvadratmeter, som bliver til et nyt gym, allokeret udelukkende til vores unge spillere. Og det er jo klubbens bevis på, at vi rigtig gerne vil dyrke de unge talenter i fremtiden. Så det bliver et fuldstændig vanvittigt fedt rum, det her, hvor man kan styrke træning i fremtiden. Og så er der jo etager rundt omkring, og der er forskellige rum, som man allerede kan få fornemmelsen nu her, selvom vi blot er ved rejsegildedagen. Hvad kommer der ellers til at være funktioner i den her bygning? Jamen, vi kan se frem til tre nye omklædningsrum til uge 15, 17 og 19, som bliver større, end de har i dag. Og vi kan se frem til et nyt videorum, hvor man kan lave analyser af sine kampe sammen med spillerne. Det er også noget, spillerne om aftenen kan bruge til Champions League-aftener eller lignende. Så kommer der et nyt fysrum, der kommer nye kontorer, nogle helt nye kontorer til vores trænere, som har siddet meget tæt indtil videre, som får nogle helt andre faciliteter, nye møderum, når forældrene kommer, og selvfølgelig en masse værelser til spillere, der kan bo hos. Hvordan er det som dig som talentchef, og dermed repræsentere det område, nu at nå den her dag og se her, at nu begynder det faktisk at ligne noget, nu er det næsten snart færdigt? Jamen det er mega fedt. Altså det var grunden til, at jeg selv kom for 3 år siden, det var også den her bygning. Fordi den her bygning kan være med til at flytte os til næste niveau. Så på den måde så har jeg set personligt rigtig meget frem til, at det har alle de andre også, der arbejder til daglig. Altså rejsegild i dag, og hvornår skal vi så til indvielse? Det skal vi 1. oktober. Det er planen, og vi holder planen. Så det er perfekt, og det glæder vi os til. Og det bliver selvfølgelig en endnu større dag end i dag. Ja, det gør det helt sikkert. Det bliver en meget federe dag end lige nu, fordi lige nu kan man ikke helt fornemme det, sådan som det er nu. Her er grundskitsen af det, og så vi har for eksempel møde med en designer på mandag i forhold til, hvordan vi skal designe de enkelte lokaler. Så på den måde så bliver det en helt anden oplevelse, når vi åbner. Men alligevel noget af en milepæl. Ja, det er en kæmpe stor milepæl. Det er noget, jeg personligt er stolt af, at vi er nået så langt, og vi glæder os alle sammen til det.